Prøv at høre her, så jeg har fået jeres stil tilbage, og ved I hvad? Det er simpelthen det ræneste lort, jeg nogensinde har set. Altså, meget har I skulle putte mig gennem årene, men det her, det er da det ræneste nogensinde. Prøv at se, det er noget af det, det er jo helt blanke, komme. Hey, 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 vi har undervisning. Hey, hey, hey. Prøv lige at høre her. Kære Lassine, du er mega sød. Skal vi ikke komme sammen? Så er du for lækker. Kys, kys, man lækker. Tusind kys til dig. Der er nok nogen, der er blevet kærester. Pas på! Hvad? Hej, Lassine! Lassine! Kom med! Hvad så, Pia? Jeg vil sidde med Se da, jeg er verdensmester i fodbold. Jeg kan sige, der er skummer med det bold der. Skal jeg gøre det? Jeg kunne se, kommer nu! højt. Kom lige an, skal komme Ej, Lassine, Lassine! Christina, jeg skal savne på toilet. Vil du ikke gå med mig? Jo, Lassine. Rykket langt væk. Ej, hvad fanden laver du? Ej, Lassine, det vil jeg ikke! Det vil jeg ikke! Ej, Lassine! Ej, jeg kunne godt tænke mig, at du henter noget mad. Jo, ja, det skal jeg godt gøre. Nej. Lad os spise den. Lad mig godt spise den. Remember the day. Hey, Lassine! Går det er sjovt? Hvad skal vi lave? Fransk i bolden? Ja. Sig mig engang, hvad har I gang i? Ved du hvad, Lasse? Ja. Vi ses over på lærerværelset lige om et øjeblik. Ja, du kan godt komme afsted.